Jamen ja, jamen det er jo en fantastisk dag. Det er jo et fantastisk øjeblik det her. Fordi jeg har lige modtaget det her ur med posten. Og jeg har selvfølgelig lige flået kuverten op her med det samme. Og indeni der fandt jeg det her dejlige produkt, som jeg har ventet på siden december måned 2012. Og som jeg står og optager det her, der er vi i slutningen af marts 2013. Så det er selvfølgelig et ur, som der har været undervejs i lang tid. Og jeg er blevet udvalgt som en beta-test løber af det her ur. Og det vil sige, at uret er leveret i, hvad kan man sige, alle egenskaberne, alle de features, som de ellers beskriver på nettet osv. Jamen det er ikke fuldt tilgængeligt endnu, men det vil så blive tilført hen over tid. Og også i forbindelse med den feedback, som de her beta-testløbere, de nu engang giver tilbage til Leica-teamet. Leica her er jo opstået for at være, jeg mener det er 5-6 gutter, der har arbejdet ude hos Nokia. Og efter de så fik en fyringsrunde, så satte de sig ned og tænkte, jamen lad os da lave noget, som der kan udfordre GPS-urene. Og her tænker jeg formentlig, at særligt Garmin og Polar, de har lidt konkurrence her med det her ur her. Og så satte de sig ned og har været ude for at fatte nogle investorer og så videre, som er så ved at hjælpe med at komme i gang med det her fantastiske ur. Jeg glæder mig rigtig meget. Selvfølgelig har jeg kun fået dem på billeder og så videre, så det er jo selvfølgelig et stort tidspunkt, eller tidspunkt for mig for at få det her ur her, men også at anledning til at se indeni. Det skal ikke nogen hemmelighed, jeg lige har lavet en lille review på engelsk, så jeg har rent faktisk lige haft åbnet boksen, men nu har jeg lagt det pænt tilbage i, sådan så I også godt kan se med her. Men rent faktisk så er selve æsken ganske udmærket. Det er lækkert materiale. Det er selvfølgelig ikke det vigtigste, det er der inde i, men selve æsken synes jeg faktisk er ret lækker, både i udseendet og design og så videre, så det er ikke bare sådan et eller andet Kina-knald her, det her det virker faktisk rimelig lækkert. Og indeni der har vi så selve uret, og med en quick guide på dansk, og nedenunder det der ligger så også lidt information omkring urets egenskaber og så videre. Og så er der selv uret, som jeg lige tager ud her. Og desuden så er der sådan en lille boks her med USB, som selvfølgelig så kan tilslutte computeren, og så her igennem oplade det. Det er til at oplade igennem det her modul, som så tilslutter sin computer og så videre. Og så er der selvfølgelig uret. Lige i øjeblikket, der er batteritiden, så vidt jeg husker, op til omkring 3 timers aktiv, altså hvor det er aktivt, og så 24 timer standby. Og det er selvfølgelig, kan man sige, det er jo selvfølgelig ikke så meget, men det er jo nogle af de ting, som man skal være indstillet på som beta-tester, at uret ikke er, kan man sige, det er ikke sådan, som man egentlig regner med, det skal være. Det er jo den udvikling, der skal være hen over de næste par måneder. Men altså, ifølge producenten her, Leica her, der vil batteritiden og så videre kunne blive forbedret via software updates. Og de her software updates, de kommer, når man automatisk synkroniserer uret via wifi, hvis man selvfølgelig... Hvad en af de fede features ved uret er, at man kan lave en trådløs synkronisering, i stedet for at man skal sidde med USB-stikker, dongles og så videre. Det skal man umiddelbart kun til opladning, ellers så kan den synkronisere trådløst. Og det gør den altså også i forhold til de opdateringer, som Leica-teamet de så vil smække ud for at give den flere egenskaber, eller også ændre nogle forskellige ting ind i uret. Så vil det komme, når man automatisk synkroniserer via wifi. Så uret vil hele tiden være, hvad kan man sige, opdateret løbende. Og det er jo egentlig ganske smart. Jeg har af gode grunde ikke haft det her ur i laderen, fordi jeg har lige åbnet det, men altså åbnet æsken, men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at komme i gang med at løbe med det ur her. Lige til at starte med, så kan man desværre ikke bruge pulsbæltet, fordi den egenskab er desværre ikke tilgængelig, men de håber på inden for rimelig tid, at der vil pulsbæltet være, altså sådan, så man kan se sin heart rate, og jeg bruger min puls rigtig meget, når jeg løber, så det er selvfølgelig rimelig bittert, at det ikke lige er med i beta-testen her, men jeg håber, at det er en af de features, som de hurtigst muligt får styr på.
Men så umiddelbart så vil jeg sige, at uret det virker ganske fornuftigt. Det her det er noget specielt, man kan sige gummi, som skulle være sådan noget inden for medicinalindustrien, som gør, at man ikke får sådan nogle allergiske reaktioner. Og så ellers en 2-tommer farveskærm. Og jeg glæder mig bare rigtig meget til ja, det tror jeg sagt det et par gange nu, men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med det her. Men det her, det var egentlig bare lige en unboxing video, og så vil jeg hen over de næste stykke tid prøve at komme med nogle reviews, altså nogle anbefalinger, anmeldelser af, hvordan uret det rent faktisk performer. Men det er klart, her i starten, der tager jeg stort hensyn til, at det her det er i startfasen, og det ikke er et ur med alle dets egenskaber i altså alle egenskaberne er ikke tændt på det, de er ikke aktiveret endnu, men det vil de komme hen ad over her, eller hen ad de næste par måneder, uger forhåbentlig. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med det her, og jeg glæder mig også til at vise jer, hvor fantastisk forhåbentlig det her produkt det er. Og så glæder jeg mig til, at et dansk firma kan være med måske til at få Polar og Garmin og så videre til at måske også at tænke innovativt, fordi det er jo egentlig den måde, at vi som kunder får fede produkter der, når der kommer innovativ tankegang ind, så skulle det meget gerne smitte af på de andre producenter også. Og jeg synes, at umiddelbart så er det her taget i betragtning af, at det er første produkt, så synes jeg bare tanken om, at man har lagt en farveskærm med mapper, eller hvad hedder det, landkort og så videre ind i uret. Det er meget godt tænkt, og jeg glæder mig rigtig meget til at lægge min egen ruter og min egen træning ind i uret, sådan så jeg kan sidde og egentlig og forberede min kommende uges træning. Det kan lægge ind i det her, og så vil den egentlig selv komme og sige til mig, nu skal du træne sådan og sådan i dag. Altså det tankegangen bag det synes jeg er fantastisk. Egentlig også hvis du skal ud og løbe i udlandet og ikke kender byen, så kan du gå ind og få nogle prædefinerede ruter, eller gå ind på Endomondo og så sige, jamen fint nok, hvordan er der løberuter her, og så finde en, lad os sige, du gerne vil løbe 15 km, så finder du en rute i nærheden af dit hotel, og så synkroniserer du den med uret, og så går du ned på vejen, og så løber du 15 km, hvor at uret rent faktisk guider dig igennem via det her open source map. Det er jo fantastisk, eller OpenStreetMap som det nu engang hedder. Men det er jo ret fedt, at man har et ur nu, der kan være med til at guide en igennem nogle byer, som man ikke er vant til at løbe i. Så jeg glæder mig rigtig meget til de her egenskaber, de er fuldt tilgængelige på uret. Men indtil videre, så var det bare lige en kort video. Og I skal selvfølgelig være velkomne til at smide en masse spørgsmål eller beskeder eller whatever ind, og så vil jeg selvfølgelig gøre mit bedste for at besvare dem, eller eventuelt også teste nogle af de ting, som I kommer med. Men i første omgang, så er det ret begrænset, hvilke muligheder jeg har for at give den fuld knald på det her ur her, eftersom det er beta. Men selve hardwaren er jo ikke beta, og udenbart så synes jeg faktisk, det ser rimelig fornuftigt ud. Nu glæder jeg mig til at få ladet det op, få smækket lidt power i skærmen, og så få løbeskoene på, og så komme afsted. Så men indtil da, så pas godt på hinanden, og så læg nogle beskeder. Hej med jer.